Jeg har fået selskab af gyserforfatter Jan Krabbe. For vi skal nemlig høre en lille gyserhistorie. Men før vi springer ud i det, så vil jeg spørge, hvorfor netop beskæftige sig med gysergenren? Det er fordi, når man læser sådan en gyserhistorie, så er det bare mega uhyggeligt. Men så, når det er færdigt, så er det bare overhovedet ikke uhyggeligt mere, så har man bare rigtig godt med sådan en rigtig tryg. Ja, så der tænker man, heldigvis, det var bare fantasi. Så var bare, det var bare noget fantasi. Når man går ud af biografen, for eksempel, hvis det var en film, ja. Ikke? Så er det overhovedet ikke uhyggeligt længere, så har man bare mega godt. Det kender jeg godt. Det vil jeg sige. Lad os høre aftens historie, som hedder hvad? Det mega uhyggelige hus. Det mega uhyggelige hus ved Jan Krabbe. Der var et mega uhyggeligt hus. Udenfor, der var en ugle, der kukkede helt vildt uhyggeligt. Så lige pludselig, så var sådan en lyd. Så de var alle sammen mega bange. Så den der mega uhyggelige lyd, den kunne de overhovedet ikke finde ud af, hvor det kom fra. Så lige pludselig, så fandt de ud af, at den lyd der, den kom lige over for skabet af. Så var alle sammen var bare mega bange. Så var en, der gik ind for lige at se, hvad det var. De prøvede at åbne skabet. Så viste det sig, at det var bare sådan en pose chips, der havde ligget og larme. Fordi der havde ligget, den havde ligget lidt mærkeligt. Så var skabet, det var bare fuld af chips og sodavand og slik og alt muligt. Og så havde de bare, så sad de bare og havde det rigtig mega, mega hyggeligt der resten af aftenen. Hvor de bare fik alle de gode sager, de kunne tænke sig. Så overhovedet ikke uhyggeligt længere. Tak skal du have, Jan Krabbe. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Sov godt. Og grys godt. Det endte godt. Ja. Det skal jeg gøre. Ja. Men det var da lige ved at være uhyggeligt. Nogle steder. Det var mega uhyggeligt, synes jeg. Ja. Der, hvor man troede, der var noget inde i skabet. Og, ja, det, jeg tænkte lidt, om det var en økse, der, var ikke, der stod derinde. Eller. Nej. Men der var ikke noget. Der var ikke noget. Nej.